OB beviste i sidste spillerunde mod Horsens, at den offensive del af spillet for alvor begyndte at fungere. Spillere som Lucas Andersen, Helenius og Kasper Kusk sprudler, og i indledningen i aften mod FC Midtjylland var det en helt fjerde højrebacken, Henrik Dalsgaard, der viste sig flot frem. Først med en god afslutning, og få minutter senere er han igen i godt gennembrud på højrekanten og et godt oplæg til Niklas Helenius. Men det ender i sidenettet. Men flot indledning af OB. Det var OB, der dominerede. Nordjyderne kørte nærmest rundt mod et FC Midtjylland-hold, der var ramt af både karantæner, skader og spillere, der havde spillet landskampe. Efter 20 minutter kom det fortjente fyringsmål til OB. Igen kvikt, bevægeligt opspil af OB'erne. Lucas Andersen, Mathias Wigman og der Helenius til 1-0, hans tredje sæsonmål. Man skulle helt frem til første halvleg sidste minut, før Midtjylland havde en afslutning inden for målrammen. Det er den indskiftede Jude Nwodo, der afløste en skadet Morten Duncan Rasmussen midt i første halvleg, der får testet Nikolaj Larsen. Og så sluttede de første 45 minutter med to kæmpe chancer til OB. Først til Niklas Helenius, der vel bør score her, og i hvert fald, hvis han skal fortsætte på landshold. Og måske en endnu større chance til Lucas Andersen, der var en håndfuld for et tamt Midtjylland-hold, men forbi mål. Så 1-0 til OB ved pausen. De burde have ført med mindst 3-0, så Midtjylland var stadig med her 6 minutter efter pausen, men altså ikke ret længe. Hjørnespark til OB, og det er Lasse Nielsen, der har hovedet på og bliver noteret for et mål for anden hjemmekamp i træk. OB slækkede på tempoet efter en fremragende første halvleg, men knap midtvejs i anden halvleg viser Niklas Helenius, at han også har det helt store overblik. Han venter på Kasper Kusk, og så står det 3-0 til OB, mens FC Midtjyllands forsvar bare står og kigger fodbold, fuldstændig tappet for selvtillid efter at være udspillet i lange perioder. Og til sidst viser Niklas Helenius, at han også kan fyre af udefra. Fremragende afslutning, der tager stolpen, og dejligt, at en dansk angriber tør gøre det. OB har fået en fremragende start på sæsonen, 11 point for de første